Jeg tænker tit tilbage på, hvad jeg oplevede dette år i Ecuador. Men min rejse begyndte ikke først, da jeg landede i Quito, men allerede da jeg afsluttede gymnasiet. Det var starten på en ny begyndelse. Da sommeren var ved at være slut, og alle skulle gå hver til sit, tog jeg ud på en færd, der skulle bringe mig til Ecuador. Der tilbragte jeg de følgende 6 måneder. Jeg skulle med et omstille på et nyt liv, en ny kultur og nye oplevelser i et land på den anden side af Atlanten. Samtidig var det også en rejse tilbage til kontinentet, hvor jeg er født. Og det er her fra denne nye verden, at min fortælling begynder. Lad os så komme i gang. Thank you.
milanesa. Así la madrina. No puedes coger una de estas. Ah. Sí, sí. Oh, mi boca. A ver. Ya, ahí. No, claro. Porque a esta que está aquí. A esta que está aquí. Espera, espera. Oye. Y si no guardo el secreto, cerca de un pelo, te tengo que despedida. Me lo contó tu confidente. Filmer du jo også? Jeg filmer. Kommer i fjernsynet. Danmarks Radio. Nej, jeg vil ikke med. Ej, du filmer mig bare, Jonas. I want that. Oh. I was waiting for you to come. Cielas empanadas, cielas empanadas. Woo! Hola, Mario. They must be come walking, baby. Dile hola. Llegamos. Dile hola al chico. Hola. Qué lindo. Du har set rød hud. Okay, it was bad.
Mira, no, no, no.
Tienes la fuerza, no pierdas la pasión.